Hej så YouTube, velkommen til en længe ventet episode. Jeg har ikke filmet i noget tid, på grund af at jeg har hygget mig med Kasper og alle de andre venner. Så det har der ikke sådan rigtig været tid til, men jeg vil rigtig gerne, så nu tænkte jeg, ved du hvad, det gør vi jo. Så ja, dum, legetøj forbi, ja. Satan, min diamat, han er lovlig. Men Gary, tag dem alle sammen. Kasper, han er på det modsatte team, og det er jeg mod ham. Men ja, lad os håbe, vi lige kan give dem lidt oven. Jeg kan jo ikke købe en sniper. Og det var Tim. Og vi spiller også med en, der hedder Gary. Han fra Gary Smart. Nej. Hold nu op med det der. I fuck, når I bruger den der. De er dernede i hullet. Ikke det der hul. Andet, kom bagfra. Vi er sådan set i jeres spawn. Jeg går tilbage, mand. De er i vores spawn. Sagde jeg. I bytter en pind. Fik du cola igen? Jeg skal bare lige sige, at det er min lille fætter, Alexander, der er i baggrunden. Sander, kom så, Magnus, kom frem. Ej, har jeg allerede fået Gary? Men ja. Seriøst, lad være med at bruge kold. Vil du have den? Brug kold. Må jeg ikke bruge kold? Nej, du må ikke bruge kold. Så skal jeg faktisk dø. Du går på dit. Godt, Tim. Hov, nu er jeg til. Aha. Nu er jeg CT. Come on, bitches. Så bruger jeg sgu da bare AK. Sikkert. Og også helt vildt. Lol. Tim, han er god. Fuck, det var godt, det. Så er Tim død. Hvor må jeg kommer fra? Ja. Hold nu op, din. Satan, din lille møgunge. Det er ham der Gary, der gjorde det. Ui, kan du se? Det var mig, der døde. Vi skal bare lige vide, at han camper. Og satan, du ramte godt der. Så lad os se, om du kan nå at fuse den. Nå, du havde købt det fuse kit. Det ved jeg ikke. Nå! Det skal jeg købe til hver gang.
Lol, det har den allerede. Bare lad dem plante bomben. Jeg fander den hurtigere, end de kan dele. Jamen, det skal de. Ja, det her det bliver en lille episode, hvor mig og Kasper vi spiller noget random. Håber det bliver til i hvert fald. Men ja. Ellers så bliver det jo... Det ved jeg ikke, Alexander. Så er der nogen, der ringer på Skype. 2 sek YouTube. Eller hej YouTube.